Så vi har en fantastisk nyhed til jer. Noget, som vi faktisk har gået og hentet lidt med de sidste par uger. Ved udgangen af marts kommer vi til at være med i et spændende nyt tv-program på National TV på TV2. Og her der kommer der en lille trailer for programmet. Følg os for at holde jer opdateret. Jeg hedder Lars Seier, og jeg lever af at investere mine penge i projekter, som jeg tror på. Lars Seier er på jagt efter Danmarks bedste iværksættere og klar til at investere millioner i de rigtige mennesker. Problemet er bare, at de skal igennem min proces først. Jeg skal lave noget, der ikke er lavet før. Whisky, for at smage rigtig godt, så skal det jo lagres i 14 år, han kan gøre det på 14 dage. Det er ikke bare et firma for mig, det er hele min personlighed. Hun rammer jo virkelig noget, der er i tiden. Vejen til sejr. Godt, så er vi klar. Fra 18. marts på TV2 og TV2 Play.